Hej og velkommen til Agility for sjov. Jeg hedder Ronja Lykke Kastberg, og i dag skal vi igennem det her. Jeg vil starte med at fortælle lidt om mig selv, om min tilgang til hundetræning, og så skal vi selvfølgelig snakke om, hvad agility er for noget. Så vil jeg komme ind på opvarmning og nedkøling, og hvorfor det er så vigtigt. Så skal vi snakke om de 4 typer af øvelser, som man typisk bruger i agility. Så kommer vi forbi nogle andre typer af træning, som vi kan drage nytte af, når vi dyrker agility. Så skal vi snakke forstærkning og timing. Og til sidst vil jeg give jer nogle hjemmeopgaver for, og give jer nogle praktiske informationer om holdet og de kommende 6 træningsgange. Yes, så lad os bare komme i gang. Først lidt om mig. Mit navn er Ronja Lykke Kastberg, og jeg bor i Valsted med min kæreste og vores 3 børn og vores hund. Jeg har egentlig en baggrund i international politik og menneskerettigheder, men skiftede fuldstændig retning, da min søn blev født i 2019. Og så tænkte jeg, at jeg skulle til at leve af det, der er min helt store passion, nemlig hunde. Så jeg tog en række uddannelser inden for hundeverdenen, og nu er jeg uddannet hundefrisør, hundeadfærdsterapeut, hundetræner og fysiorisk hundeterapeut. Og jeg lever af arbejdet med hunden på alle de forskellige måder i min hverdag. Min tilgang til hundetræningen er præget af det, man kalder positive træningsmetoder. Og kort sagt så indebærer det, at man belønner sin hund for den adfærd, man gerne vil se og gerne vil se mere af, i stedet for at straffe den adfærd, man ikke har lyst til at se. Den her tilgang, den er videnskabeligt funderet, og det er faktisk bevist, at det er den mest effektive tilgang til hundetræningen. Det vil altså sige, at jeg kommer ikke til at gøre brug af hårde straffe, hverken at slå eller råbe eller skælde ud. Jeg kommer til at bruge de metoder, hvor vi roser vores hunde for den adfærd, vi godt kan lide at se, og så får hundene jo lyst til at vise os mere af det, fordi de får ros for at gøre det godt. Det er en rigtig hundevenlig og dejlig måde, hvis I spørger mig, og så fremmer det jo et rigtig godt samarbejde mellem hund og ejer. Men nu skal vi jo snakke lidt om det, vi alle sammen er her for, nemlig agility. Agility opstod officielt i 1978 som en slags pause eller underholdning til andre store hundekonkurrencer og hundeshows. Første gang var til det her internationale, meget kendte hundeshow Crufts i Storbritannien, hvor agility altså blev brugt som en slags pauseshow, en slags cheerleader i den her hundekonkurrence. Og det var altså en kæmpe succes, så allerede året efter så man flere steder i Storbritannien, at der blev afholdt de første konkurrencer i agility, og de fleste klubber trænede agility. I 1980 der var den britiske kennelklub så den første organisation, som anså agility som værende en officiel hundesport med et fastsat regelsæt. Og derfra så tog det jo hurtigt fart ud over hele verden, og det blev et globalt fænomen, som vi kender det i dag. I Danmark der startede de første aktiviteter inden for agility i 1984, 85 stykker, og det første officielle stævne blev holdt i Danmark i 1986. Agility, som vi kender det i dag, især på konkurrenceniveau, er fastsat omkring et meget fast regelsæt, hvor der er nogle helt specifikke regler for hver øvelse, hunden skal igennem. Det handler i bund og grund om at komme igennem en forhindringsbane så hurtigt og så korrekt som muligt. Og så selvfølgelig også sikkert for både hund og ejer. Overordnet så opererer man med 4 forskellige typer af øvelser. Vi har spring, så har vi tunneller, så har vi slalom, og så har vi det, som man kalder kontaktforhindringer. Vi kommer ind på alle 4, og hvordan vi kommer til at træne dem her de næste gange senere i dag. Men hvad er agility så godt for? Jamen hvad er det ikke godt for, har jeg lyst til at sige. Der er rigtig mange fordele ved agility. En af de helt store er, at det styrker samarbejdet mellem hund og ejer, og det er en holdsport. Man kan simpelthen ikke sende sin hund igennem den her bane, uden selv at være med inde på banen, så det er en rigtig fed måde at lave noget sammen med sin hund. Så er det også bare sjov og ballade. Agility er en god måde at blande leg og træning på en rigtig fed måde. Det er fysisk, og det er mentalt stimulerende for både hund og ejer faktisk. Helt konkret så træner det for hunden og for de mennesker, der løber rigtig hurtigt inde på banen. Så træner det muskelstyrke, koordineringsevne, balance og smidighed. Så styrker agility også hundens selvtillid og mod. Og det er jo rigtig fedt, især fordi man bliver mere og mere opmærksom på, at det ikke bare handler om at have hunde, der opfører sig ordentligt og kan løse nogle opgaver på en bestemt måde. Men det handler også rigtig meget om hunden har det godt, imens den løser de her opgaver, og om hunden generelt i sit liv trives. Og agility er altså en af de her hundesportsgrene, som fokuserer rigtig meget på, at hunden har det lige så sjovt, som ejeren har det.
Og så er der jo også lige den bonus, at alt det samarbejdstræning, man laver med sin hund i agility, det smitter positivt af på alt andet træning, man laver med sin hund. Så man vil faktisk opdage, hvis man træner agility med sin hund, at det på mange områder kan være lettere at træne andre ting, f.eks. lydighed eller almindelige hverdagsøvelser med sin hund, fordi den er vant til det her samarbejde mellem hund og ejer og er rigtig god til det. Hvad er formålet så med det her hold? Jamen, det hedder Agility for sjov, så det ligger jo lidt i navnet. Det er Agility for sjov. Vi kommer ikke til at træne konkurrence agility på nogen måde, så vi går mindre op i tid for eksempel. Vi går mindre op i, om øvelserne bliver løst fuldstændig korrekt. Til gengæld går vi rigtig meget op i, at alle har det sjove, både mennesker og hunde. Vi går selvfølgelig også op i, at hundene gennemfører øvelserne på en sikker måde, så de har det godt, også fysisk, når de løser opgaverne. Men vi går mindre op i, om der er små fejl. Det er bare for at have det sjovt. Når jeg siger, at vi ikke kommer til at fokusere så meget på tid, så er det ikke ensbetydende med, at vi slet ikke kommer til at fokusere på tid. Når vi har styr på flere øvelser, så kunne det være sjovt at sætte en bane op og prøve at tage tid på nogle gennemgange på de baner. Bare for sjov selvfølgelig. Så er formålet selvfølgelig også at aktivere vores hunde, både fysisk og mentalt, sådan så vi får nogle glade, tilfredse og trætte hunde med hjem. Og sidst men ikke mindst, så er det jo bare en sjov hobby for både hund og hundeejer. Det er en fed måde at bruge tid sammen med sin hund. Hvis man finder ud af bagefter det her hold, at man rigtig godt kunne lide det og kunne tænke sig at gøre noget mere ud af det, så er der masser af muligheder for at træne konkurrence agility, og jeg vil meget gerne sende jer i retning af en klub, hvis det er noget, I kunne tænke jer at dykke mere ned i efterfølgende, så kan I bare tage kontakt til mig. Godt, så skal vi snakke lidt om opvarmning. Ligesom det er vigtigt for os mennesker at varme op, inden vi skal dyrke motion, så er det faktisk også rigtig vigtigt for vores hunde. Og det er især vigtigt, når det kommer til agility, fordi hundene kommer til at skulle bruge deres kroppe og deres muskler på en måde, som i hvert fald de fleste af dem ikke er vant til. Opvarmning bliver blandt andet brugt til at opvarme muskler, sener og ledbånd til de aktiviteter, der ligger forude. Hvis man bare kaster sig ud i det, uden at have varmet op først, så øger man altså risikoen for skader, fordi at musklerne og senerne og ledbåndene er mindre elastiske. Derfor vil det være det første, vi gør til hver træning, at gå igennem en række opvarmningsøvelser. Jeg vil lige komme med et kort overblik over nogle af de øvelser nu, også bare så I eventuelt, hvis I har lyst, kunne begynde at træne nogle af de her ting med jeres hunde derhjemme, inden vi mødes. Det første, jeg vil anbefale jer at gøre, det er at lufte jeres hunde, inden vi mødes. Og det er jo både fordi, at de også gerne lige skulle af med noget, inden vi mødes, men også for at opvarme musklerne på en blid måde i nogle bevægelser, som hunden er vant til, nemlig at gå og løbe. En rigtig god opvarmningsøvelse, som vi kommer til at bruge nok hver eneste gang, det er, hvor man får sin hund i sit, og så kan man tage en godbid lige hen foran snuden på hunden, og lokke dens hoved fra side til side med godbiden, sådan her, eller op og ned, sådan her. På den måde så får man opvarmet både nakke og øvre ryg på hunden. Så det kan I med fordel gøre. En god måde at opvarme ben og ryg på og få smidigheden op på, det er ved at lokke sin hund hen foran sig, så den kigger ind mod en. Og så begynder man selv at bakke, så hunden følger med. Til at starte med skal man bare gå lige så stille, og så kan man sætte farten mere og mere op. Og have gerne en godbid her foran, så I ligesom kan lokke hunden med jer. Den måde I kan få trænet ryggen på, det er ved at tage nogle skarpe sving, så hvis I går baglæns, og så laver en hurtig vending, så skal hunden også vende hurtigt, og så får den ligesom brugt alle de her muskler oppe omkring rygsøjlen. Det kommer vi også til at gøre til træningen, så hvis det ikke giver mening her, så kommer det til at give mening senere. Vi kommer også til at bruge noget, der hedder cavaletti. Der er muligvis nogle af jer, der kender det. Det er det her, hvor man har en række pinde, der ligger sådan på tværs. Og så skal hunden egentlig gå lige så stille hen over de her pinde. Det er en måde, som både får den her i gang hos hundene, men selvfølgelig også får deres kroppe i gang rent fysisk. I forhold til nedkøling, så tænker jeg, at man kunne være fristet til bare at sige, når vi er færdige med agility, så smider vi hunden ud i bilerne og kører hjem. Jeg vil dog anbefale, at vi alle sammen lige bruger 2 minutter på at dræne vores hunde, og det vil sige, at man simpelthen bare tager hænderne langs musklerne på hundens krop i musklens retning. Jeg skal nok hjælpe jer med, hvad det vil sige, hvis det ikke giver mening. Og så hjælper man egentlig hunden med at sætte dræningen af affaldsstoffer i gang.
Fordi det, der sker, når man laver agility og har så meget fart på, som der i hvert fald kan være i agility, nu må vi se, hvordan det går, det er, at man får sat rigtig godt gang i blodcirkulationen og i det hele taget alle kroppens processer. Så den kommer til at skabe en masse affaldsstoffer, som den gerne vil af med, og vi kan hjælpe hundene lidt på vej ved for det første at sørge for, at de får en masse vand lige efter træningen, men også simpelthen at dræne kroppen i musklernes retning, sådan som musklerne udskiller de her affaldsstoffer bedre. Så har jeg skrevet, husk også at opvarme selv, hvis det er nødvendigt. Altså igen, nu er det ikke sikkert, at vi løber rundt den første gang, fordi vi skal jo lige finde ud af, hvordan vores hunde har det med alle de her forhindringer, og hvordan vi selv har det. Men ideelt set, så får vi jo noget fart på, som træningsgangene går, og kommer nok også til at løbe med vores hunde igennem de her baner. Så hvis man føler for det, så vil jeg anbefale, at man også lige får opvarmet sin egen krop, inden vi går i gang. Godt, så skal vi snakke om de her 4 typer af øvelser, som der findes inden for agility. Det her PowerPoint, det kommer til at fokusere på den type af de øvelser, som vi kommer til at se på det her hold. Så vi kommer altså ikke til at snakke om, nu skal vi snakke om spring for eksempel, vi kommer ikke til at snakke om spring, som vi ikke ser på det her hold. Vi kommer kun til at snakke om de ting, vi kommer til at opleve her på holdet. I agility er der typisk 3 slags spring. Der er længdespring, højdespring, og så er der spring igennem en ring. Vi kommer til at opleve alle sammen på det her hold. Længdespring er jo forskelligt fra hund til hund. Hvis du har en chihuahua, så er det her meget langt, men hvis du har en schæfer, så er det her virkelig kort. Så vi kommer selvfølgelig til at justere springene alt efter hundens størrelse og evner. Længdespringet er lavet på den måde, at der er et spring ad gangen, og så forlænger man det med en pind ad gangen, så det bliver længere og længere. Højdespring, det giver lidt mere sig selv, men pointen er jo i hvert fald, at hver hund skal springe så højt, som den kan, og vi kommer til at bygge øvelsen op, sådan så man starter lavt, og så springer vi højere og højere. Og igen, jeg har sagt det før, men det vigtigste er hundens sikkerhed, at hunden kommer sikkert igennem øvelsen, og at den både har hoved og krop med. Så er der det her med spring igennem en ring. Det er ikke altid, at hunden synes, det er så fedt. Og jeg tror, det har noget at gøre med, at når man beder dem om at ikke bare springe, men at springe igennem noget, så der er noget over en, og der er noget ved siden af en. Det er ikke alle hunde, der synes, det er så fedt. Men vi prøver at se, hvad hundene vil være med til, og hvis de har lyst til at lave det her spring igennem ring, så bruger vi det. Jeg har lavet sådan et slide her efter hver af de 4 øvelsestyper, hvor jeg kommer med nogle forslag til, hvordan man kan lave de her øvelser eller forhindringer derhjemme, fordi jeg ved godt, det ikke er alle, der kan gå ud og bare købe en agility-bane, bare fordi de er på et agility for sjov hold. Så jeg har kommet her med nogle forslag til, hvordan et spring kunne se ud. Jeg vil sige, det er kun fantasien, der sætter grænser, men man skal selvfølgelig passe på hundens sikkerhed, og man skal have størrelse og evner i mente. Men her kan I se, at jeg har lagt en kost hen over 2 havestole. Det kunne man godt bruge som et spring til en stor hund. Og på det andet billede, der har vi et langt skærebræt på 2 margreteskåle. Det kunne så være et spring til en lille hund. Og jeg er sikker på, at der er uendelig mange andre muligheder, man kan lave et spring ud fra derhjemme. Så skal vi snakke lidt om tunnel. Og også her er der nogle forskellige typer. Der er den nemmeste version, som er lige og åben tunnel. Det er simpelthen bare en tunnel, hvor hunden kan se fra den ene ende til den anden, og det går bare lige ud. Der kan man nemt stå hen i den anden ende og kalde på sin hund, så det er oftest her, de fleste hunde er helt trygge ved øvelsen, fordi de kan se deres ejer i den anden ende. Den kan man jo så gøre lidt sværere ved at lave forskellige former. Nu har jeg skrevet her S, L, U og C, for at ligesom illustrere, hvordan man kunne bøje den her tunnel i en bestemt form. Så hvis nu at den bøjer i en U-form, jamen, så skal hunden jo så løbe i en U-form. Og den sværeste version af tunnelen, det er den, man kalder en lukket stoftunnel. Det er, hvor man løber ind i tunnelen, ligesom ved den almindelige tunnel, men så falder den ligesom sammen, så man skal presse sig igennem stoffet fra tunnelen. Der er rigtig mange hunde, der ikke bryder sig om det her, fordi de kan for det første ikke se deres ejer hen i den anden ende, og for det andet, så skal de mase sig ind under noget stof, og det er ikke alle hunde, der er ligeglade for det. Men igen, vi ser, hvad hundene har lyst til at være med på, og er det noget, de vil, så er det noget, vi dyrker. Og her er så 2 bud på, hvordan tunneltræning kunne se ud derhjemme, hvis ikke lige man har en tunnel. På det ene billede, der er stillet 3 havestole op lige ved siden af hinanden, så de danner en tunnel under sig. På det andet billede, der har jeg lagt et lagen, eller er det et dynebetræk, over en spisebordsstol, og det er for at træne det her med
en stoftunnel. Så hvis man får hunden ind under det her dynebetræk, og så kalder på den, så den skal løbe under dynebetrækket, så får man i hvert fald den samme sensation af, at der er noget, der ligger oven på en, når man skal løbe igennem. Igen, det er kun fantasien, der sætter grænser, men vær ops på hundens evner, hundens sikkerhed og hundens størrelse selvfølgelig. Så kommer vi til slalom. Slalom giver ret meget sig selv. Det er det her, hvor man zigzagger ind imellem forskellige objekter. Typisk i agility, så er det slalom imellem sådan nogle slalompinde, som I kan se på billedet, eller også så kan man lave slalom imellem kejler. Nogle måder, som den her øvelse bliver gjort lidt sværere på, det er, hvis man for eksempel laver skråpinde, sådan så slalompindene står sådan her i forhold til hinanden. Eller så kan man også sætte slalompindene i en form. Igen, man kunne sætte dem i en U-form for eksempel, så hunden skal zigzagge sig hele vejen igennem en U-form. Det er måder at gøre øvelsen lidt sværere på. Der er selvfølgelig rigtig, rigtig mange måder, man kan lave slalom derhjemme. De små hunde, der kunne man jo bruge køkkenruller, som jeg har vist her på billedet, og så lave slalom imellem dem. Jeg har også sat en række af kejler op, fordi lige præcis kejler er ret billigt at købe. Jeg har fundet mine på Lidl, jeg tror til en 50'er. Så det er ikke en af de helt dyre poster, hvis man har lyst til at investere i lidt agility udstyr. Ellers har jeg også lige sat et billede ind af en række af alt muligt tilfældigt fra køkkenet. Der er nogle Margrethe skåle og en bold, og jeg ved snart ikke hvad. Det er bare for at sige igen, det er kun fantasien, der sætter grænser. Man kan egentlig lave slalom omkring hvad som helst. Den sidste type af forhindringer i agility, det er det, vi kalder kontaktforhindringer. Og det dækker egentlig over forhindringer og øvelser, hvor hunden har kontakt med et objekt. De 3, som vi kommer til at møde her på Agility for sjov, det er vippe, A-spring og balancebom. Balancebommen, den har jeg sat et billede ind af her øverst. Den giver også meget sig selv. Det handler om at komme over, uden selvfølgelig at falde ned. Så vi kommer til at træne det lige så stille. A-spring har jeg desværre ikke et billede af, men det er en trekant, der står sådan her på jorden, hvor hunden så skal løbe op og løbe ned igen. Man kalder det et spring, men det er egentlig ikke meningen, at hunden skal springe. Hunden skal løbe op og løbe ned. Og så er der en vippe. Den giver også sig selv. Du løber op, så vipper vippen, og så løber du ned igen. Lige præcis med kontaktforhindringer, der er jeg lidt mere tilbageholdende i forhold til bare at anbefale jer at lave alt muligt selv, fordi der er rigtig meget, der kan gå galt. Især hvis vi prøver at lave en vippe, det er simpelthen for ustabilt bare at lægge et bræt på et eller andet. Så jeg vil helst ikke sidde her og sige til jer, at I skal hjem og lave en vippe selv. Det jeg synes, I kan gøre, og som jeg også har prøvet at vise nogle billeder af her, det er at lægge nogle lange objekter på jorden, helt ned på jorden, ikke op i højden, som I kan lære jeres hunde at balancere på. Nu havde jeg en lang papkasse. Hvis man havde en lille hund, kunne man sagtens lokke den op og gå på sådan en papkasse. Eller så kunne man lægge sit strygebræt ned, som jeg har vist her, og få en større hund til at gå hen over det. Jeg vil ikke begynde at lave en bom eller en vippe, fordi det kan bare være meget usikkert. Men man kan selvfølgelig udnytte naturen. Der ligger mange væltede træstammer og sådan noget rundt omkring, og der kan man også sagtens øve de her ting på. Så skal vi snakke lidt om andet træning, og det har jeg taget med, fordi at agility er jo meget mere end bare de her 4 typer af øvelser, som vi lige har været igennem. Ja, det er en stor forhindringsbane, man egentlig skal igennem, men hvordan får man sin hund igennem den her forhindringsbane? Jamen det gør man blandt andet ved det, man kalder dirigering. Dirigering, det er det her med at kunne sende sin hund i en bestemt retning væk fra sig selv. De fleste hunde, når man træner med dem, vil rigtig, rigtig gerne blive tæt på ejer, men i agility er det rigtig vigtigt, at man kan kunne sende sin hund hen over et spring eller ind igennem en tunnel og først møde hunden på den anden side igen. Så det kræver noget træning i det, vi kalder dirigering. Det kommer vi ind på holdet, en lille smule i hvert fald. Og så kommer vi også ind på det her med blive og vente. Det er rigtig smart, at man kan lade hunden blive et sted og selv gå væk, fordi i agility, der følges man altså ikke altid ad 100%. Så det er det her med at arbejde lidt med hunden væk fra mennesket. Det samme gør sig gældende i det her, der hedder fremadsætning til felt eller target. Det er egentlig det her med, at man kan sende sin hund afsted igen væk fra sig selv for at udføre en opgave længere fremme. Det kan lyde meget simpelt, når man siger det, men det er faktisk rigtig svært for de fleste hunde at finde ud af, at de skal løbe væk fra ejeren, og så også endda udføre en opgave væk fra ejeren. Og den sidste, jeg har med her, det er den, jeg kalder følg mig. Og det er jo fordi, selvom jeg lige har snakket om, at øvelserne skal udføres
også med lidt distance, så er det jo både hund og ejer, der løber banen igennem, og man følges jo egentlig ad hele vejen rundt. Agility er ikke færdig, før både hund og ejer er inde over målstregen. Så skal vi snakke lidt om positiv forstærkning, og hvis I har været på hold hos mig tidligere, så har I hørt om det her før, fordi det er simpelthen rigtig vigtigt, når man træner med de her positive metoder. En forstærker, det er en konsekvens af en adfærd, som gør, at vi ser mere af adfærden. Det kunne for eksempel være, vi siger sit til vores hund, så sitter den. Så som konsekvens af, at den gjorde, hvad vi sagde, giver vi den en godbid. Med det lærer hunden så, ej hvor fedt, jeg får noget godt ud af at sitte, når der bliver sagt sit, så det vil jeg gøre noget mere. Det er egentlig det, der er grundprincippet i det. Der er så bare det, at det ikke nødvendigvis altid er godbidder, der motiverer vores hunde mest. Der er rigtig mange hunde, der er madmotiverede og godbidsmotiverede. Men der er altså også nogen, som ikke rigtig gider at arbejde for en lille kyllingepølse. Og derfor vil jeg gerne give jer som hjemmeopgave at finde ud af, hvad der er den positive forstærker for jeres hunde. Det vil altså sige, hvad kan motivere jeres hunde til at vise mere af den adfærd, I beder om. Det kunne være en bamse. Det kunne være et pivedyr. Det kunne være en bestemt type godbidder. Der er nogle gode godbidder, som hundene vil arbejde mere for, og der er nogle godbidder, som de vil arbejde lidt mindre for. Der er også nogle hunde, der responderer rigtig godt på positive ord og tale, eller berøring måske, hvis man godt kan lide at blive nusset og aget og rost på den måde. Så jeg synes, I skal gå hjem og afprøve på jeres hunde, hvordan I bedst muligt kan rose jeres hunde i en sådan grad, at de har lyst til at vise mere af den adfærd, de får ros for. Vi skal også lige have en lille snak om timing, og jeg har skrevet, at timing er alt. Og det er fordi, jeg simpelthen synes, at timing er så enormt vigtig i hundetræning. Sikkert også mere, end man lige tror. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at I gik hjem og øvede med jeres hund, at dygtig er lige med en forstærker. Helt konkret, det jeg rigtig gerne vil have, I gør, det er, at I simpelthen siger dygtig til jeres hund, uden den nødvendigvis har gjort noget, bare I har kontakt til den, siger dygtig, så kigger den på jer, og så får den forstærkeren. Det kunne være bamsen, det kunne være godbiden, det kunne være en bold, hvad ved jeg. Og det kunne jeg godt tænke mig, at I gjorde en del gange, indtil vi ses første gang, for det jeg rigtig gerne vil lære jeres hunde, det er, at hver gang der bliver sagt dygtig, så kan de forvente en positiv forstærker. Der er sikkert rigtig mange i forvejen, der allerede siger dygtig en hel masse derhjemme, men så vil jeg gerne have, at I tænker over, får jeres hund rent faktisk en positiv forstærkning for hver gang, der bliver sagt dygtig? Jeg tror det ikke, for det er sjældent sådan. Jeg vil rigtig, rigtig gerne have, at hunden begynder at forstå, at det her ord dygtig, det er lige med, nu kommer der noget godt. Fordi når hunden så har lært det her, og når det virkelig sidder derinde, at dygtig er lige med noget godt hver eneste gang, jamen så kan vi drage fordel af det i vores træning. Det er enormt svært at give en forstærker på nøjagtigt det tidspunkt, en hund gør noget rigtigt. Men det er enormt let at sige dygtig lige i nøjagtigt det tidspunkt, hunden gør noget rigtigt. Især i agility, fordi vi gerne vil se, at hunden løser nogle opgaver længere væk fra os. Forestil jer, at vi prøver at øve det her med tunnel. Vi får hunden til at løbe igennem tunnelen, og den kommer fint ud på den anden side. Der, i det øjeblik, den kommer ud på den anden side, skulle den jo have en ros. Men det kan være, at vi kun selv er nået at løbe halvdelen af tunnelen hen, fordi hunden er hurtigere end os, så vi er simpelthen ikke klar med vores godbid. Derfor kan vi i stedet for være helt klar med vores dygtig, lige det den kommer ud, for så markerer vi over for hunden, det var lige der, du gjorde det rigtigt, og så skynder vi os hen med godbiden bagefter. Det samme med, hvis vi vil have den til at springe, jamen i virkeligheden vil vi gerne placere det her dygtig, lige så snart hunden er i springet, altså i selve hoppet, for det er jo der, den gør det rigtigt. Men jeg vil gerne prøve at se jer stikke en godbid ind i munden på hunden, mens den springer. Det kan man ikke rigtigt, men man kan godt sige dygtig, mens den er i luften. Så siger man dygtig, mens den gør det rigtigt, og når den lander, kommer man med godbiden, eller hvilken forstærker man nu har valgt. Så det er altså en form for markeringstræning. Vi markerer præcis, hvornår hunden gør noget rigtigt, også selvom den er langt væk fra os. Vi markerer det med ordet dygtig, og så forventer hunden også, okay, der er blevet sagt dygtig, jeg har lavet en opgave korrekt, nu kan jeg gå hen og få en godbid, eller en bamse, eller en bold, eller hvad det nu er. Jeg har skrevet det her med, men den skal jo ikke have godbider for evigt. Og der har jeg skrevet ja og nej, fordi jeg får meget den her kommentar med, vi skal da ikke give godbidder hver eneste gang vi træner.
Og der er min holdning jo faktisk, at jo, det skal vi. Fordi når vi er i en træningssituation, hvor hunden ikke 100% har lært øvelsen endnu, jamen så skal den her vide, hvornår den gør det godt. Så er dygtig altså ikke bare nok, fordi hunden forventer at få en ros efter ordet dygtig. Så jo, jeg vil sige, når vi er i en træningssituation, så skal den altså have en godbid eller en bold, eller hvad den nu kan lide, for at gøre det godt. Godt, så er vi ved at være ved vejs ende, men jeg har lige 3 praktiske slides her til sidst. Det ene, det er det her med hjemmearbejde. Bare lige for at opsummere, hvad jeg har snakket om her undervejs, som jeg vil foreslå, I øver lidt med jeres hund derhjemme. Det ene, det er at finde jeres positive forstærker, altså hvad er det præcis, der motiverer din hund? Hvad er det, den gerne vil arbejde for? Og tage det med til træningen, plus godbidder selvfølgelig. Så vil jeg rigtig gerne have, at I lærer jeres hunde det her med, at dygtig er lige med en forstærkning eller en godbid. Det er altså en rigtig, rigtig god investering. Så er der en lille pakkeliste til, når vi mødes fysisk første gang. Vi skal have vandskål og rigeligt med vand, for vores hunde bliver tørstige, når de dyrker agility. Så skal vi have en masse små godbidder. Selvom I tror, jeg har taget en masse med, så skal jeg til flere med, fordi hundene kommer igennem rigtig, rigtig mange. Så hellere en masse små end flere store. Så skal vi have snor og gerne en sele. Lige præcis på det her hold, så synes jeg faktisk, en flexline er okay. Normalt plejer jeg at sige, at det ikke skal være flexliner, men jeg synes faktisk, det er okay, når det er til agility, fordi igen, vi kommer til at arbejde med hundene på distancen, og den distance kan flexlinen give os. Så det må gerne være en flexline, det må også ikke være en flexline. Så vil jeg også gerne have, at I pakker et target. Og med et target, der mener jeg et eller andet, som vi kan bruge til at sende hunden hen på, altså væk fra jer. Det kunne være et viskestykke, som gerne må blive beskidt. Det kunne også være en frisbee eller et eller andet lignende. Det den bliver brugt til, det er simpelthen at blive lagt, lad os sige 5 meter forud, og så sender vi hunden hen til det, og dut med sin snude eller sin pote på det her target. Og så sidst men ikke mindst, høm-høm-poser. Vi skal selvfølgelig samle op efter os selv. Lige lidt praktisk om selve træningen, når vi mødes fysisk. Vi skal føre vores hunde i snor helt ude fra bilen og ind til der, hvor vi træner. Det skal vi, fordi jeg lejer mig ind i den ridehal, vi træner på, og det er nogens private gårdsplads, vi holder på, og de vil altså ikke have frit løbende hunde derude, så det forstår jeg selvfølgelig godt. Så hundene skal være i snor fra bilen og ind i ridehallen. Så har jeg skrevet, respekter, hvis nogle hunde eller ejere gerne vil holde afstand. I må selvfølgelig gerne hilse på hinanden, og jeres hunde må gerne hilse på hinanden, men er der nogen, der signalerer, at de helst vil holde afstand, så skal I altså helst holde afstand til dem. Selve træningen er 60 minutter eller en time, og så holder vi en pause eller 2 undervejs, hvor hundene kan få noget at drikke. Træningen er bygget op på den måde, at vi tager øvelserne trin for trin, så vi starter altså ikke alle øvelser med at træne målet, men vi starter med små bidder af gangen, så stol på processen, vi skal nok nå i mål med det. Ved en eventuel aflysning, så får I selvfølgelig en ny træningsgang i den anden ende igen, hvis jeg for eksempel bliver syg eller sådan noget, men lad os håbe, at det ikke sker. Og de 2 sidste punkter, jamen samle op efter jer selv, og forvent nogle trætte og tørstige hunde bagefter, og nogle godt aktiverede hunde. Vi er nået ved vejs ende. Jeg har lige sat mine kontaktinformationer op på det her slide. Hvis I har nogle spørgsmål, så er I meget velkomne til at tage kontakt med mig til mig på mail eller telefonnummer. I kan også finde mig på min hjemmeside, hundecenterlykke.dk, eller på sociale medier som Hundecenter Lykke over det hele. Yes, så tror jeg ikke, der er mere tilbage at sige, end vi ses på træningsbanen, og jeg glæder mig rigtig meget til at møde jer alle sammen og jeres hunde. Hej hej!